Okay, hvis du fik at vide, du havde en dag tilbage at leve i, hvad ville du så gøre? Hvad jeg ville gøre? Jeg tror, jeg vil hæve lidt penge på min firmakonto. Løb ned og shop den bil, jeg altid har tænkt på. Vink, når jeg så min nabo. Hallo, jo, bilen er ny og 24. Likey.